Det nummer, vi lige spiller der, det er faktisk det næste nummer, vi udgiver. Så det er også helt splinter nyt, så man kan lige holde lidt øje med os derude på de sociale kanaler. Så kommer det lige lidt. Nu spiller vi en gammel kending fra vores anden blad, Blueprint.